Okay. Hej friends, og velkommen til den her video. I dag har jeg igen min søster Ida med, og det er fordi, at vi skal lave en marts-favoritter. Fordi marts måned er overstået. Den gik åndssvagt hurtigt, gjorde den ikke? Det var så ikke. Jeg synes, den gik så hurtigt. Men det er også fordi, jeg havde fødselsdag i slutningen af marts, ikke? Så jeg gik bare ventet på det. Ja, så jeg gik lidt og ventede på, at marts skulle slutte, fordi jeg fødselsdag 30, ikke? Så. Men det var en god måned, synes jeg, og foråret er endelig begyndt at komme til DK. Har I da også set, at der er sol derude? Når først vores kaniner begynder at kunne gå på. Når først vores kaniner begynder at gå på græs, så synes jeg altså, det er ved at forår. Men vi skal dele nogle forårsmarts favoritter med jer. Ja. Så lad os bare komme i gang. Det første beautyprodukt, jeg har den her måned, det er den her Dew the Hula fra Benefit. Og jeg tror, den er kommet ud nu. Da jeg fik den, var den i hvert fald ikke kommet ud, er næsten 100 på. Men det der egentlig er, det er bare Hula Bronzer, som det er i hvert fald din yndlingsbronzer, ja. Ikke? Den bare i flydende form, hvilket er mega smart. Jeg har brugt den rigtig meget her i forårsperioden, i hvert fald hvor det begynder at blive forår, fordi jeg synes, den sådan giver sådan rigtig naturligt, levende glød-agtig. Så måden jeg bruger den på, det er ligesom, når jeg putter foundation på, og mens foundation stadig har sat sig fuldstændig, så den er stadig sådan lidt klistrende, så bumper jeg ned på hånden, og så bruger min beauty blender, og så sådan på hele vejen der stykke. Og jeg synes, den er super, super lækker, super naturlig, og jeg kommer 100% til at bruge den sygt meget her til sommer. Min favorit, det er en highlighter, og det er den her fra Hard Candy. Det er et USA, man kan få i udlandet. Et USA, man kan få i udlandet. Det er et mærke, man kan få i udlandet. Eller det er i USA. Altså jeg tror i USA, man kan kun få det i sådan noget Walmart eller sådan noget. Ja. Men det er sådan, altså det er bare sådan en drugstore product, som, altså det er ligesom, det, du kan bare få det sådan i Matas i USA, faktisk. Den er i farven Tiki 129, og den er så mega, mega smuk. Og jeg har jo i en meget, meget lang periode brugt Mary Luminizer, det er faktisk den eneste highlighter, jeg altså har brugt. Men så fik jeg den her af Julia, og den er sådan mere gylden i det, og jeg synes seriøst, den er så smuk. Det er også en bronzer, men den er bare i en lys farve. Ja. Så man lige så kan bruge den som en sejl. Altså, den kan bare putte sådan lidt over det hele. Og jeg synes bare, den er så flot, fordi den er bare sådan gylden. Og det er jo bare mega, mega flot til sommer. Og solen, yes. Og så rammer det bare perfekt. Og så... Det var faktisk engang min. Men jeg kan ikke bruge den, fordi den er lidt for mørk. Hvor du er lidt mere sådan mørk, eller i hvert fald mere gylden i huden, ikke? Hvor jeg er sådan lidt en blegfis, ikke? Mine næste to beautyprodukter, det er de her Clinique Colourpop... Cheek Pop? Hvad hedder de? Cheek Pop. Blush Pop. Og Clinique, de var så søde at give de her til mig, fordi vi var inde på i Sephora og lavede sådan et event, hvor vi fik en makeover. Og jeg har brugt de her to farver vildt meget den her måned. Den her, den hedder Plum Pop, hvilket er sådan et plum i mit hoved, lidt med lilla, hvor den er bare skrig pink, ikke? Og den her hedder Ginger Pop, og den her er seriøst gudesmuk. Det er den her på i dag, og jeg har brugt den næsten hver eneste dag. De har de her sådan mega nuttede gennemsigtige beholder, så du ligesom kan se farven igennem, og det synes jeg er mega sødt. Og så er det vildt cremet, og så har det sådan satin finish-agtigt, så der ved, det giver lidt shine, men det er ikke sådan glitterstykke-agtigt. I promise you, hvis I har brug for... Et lækkert, lækkert mærke. Mega lækkert mærke. Hvis I har brug for en eller anden lækker blush, som også holder hele dagen lang, så vil jeg 100% anbefale jer at gå i den her retning, eller MAC blushes. Det er også min yndlings til sådan longevity. No diggity, no diggity, no diggity. Min næste beauty-favorit, det er en mascara, og det er Rebel Eyes fra Gush, og... Hey there, friend. Det her, det er en virkelig, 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 virkelig god mascara. Den har sådan en virkelig nice børste. Den har sådan, wow. For at se de der dutter, der sidder sådan på børsten, den har den også i enden, hvilket gør, at den er helt vildt nem at komme her inderst inde i øjenkrogen med. Så du får virkelig det der helt runde mascara. Wow. Yeah. You feel it? Ja, sådan, så det ikke bare sådan kun lige herude på det yderste. Og den er virkelig, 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 virkelig god, og den giver både volumen og mega længde. Altså, det er helt vildt. Jeg elsker den. Det er den, jeg er på nu, og jeg har haft den på lige siden jeg har stjålet den fra Julia. Ja, jeg sad der og tænkte, hvor er min mascara henne? Ja, men ej, undskyld, men jeg prøvede den en gang, fordi jeg skulle ikke make-up endnu, synes jeg. Og så... Ja, så løb det er okay, fordi at den minder rigtig meget om, hvad hedder det, Roller Lash. Den har samme sådan, børsten er samme form. Mm-hmm. Men nu den er blevet tør for mig. Ja, jeg har stjålet Ida's Roller Lash, så jeg har stjålet hendes. Jeg tænker, at det går lige over. Den er mega, mega god, og så har den jo også en helt fin pris. Mm-hmm. Mit næste beautyprodukt, det er det favoritprodukt, I guess. Det er den her dry shampoo, og jeg har købt den nede hos frisøren, så jeg ved faktisk ikke, om man sådan kan købe den i sådan Matas eller Magasin eller sådan noget. Det kan være, at måske jeres frisør har den. Den er fra det, der hedder Organic Hair Spa. Og det er bare en helt almindelig dry shampoo, men det jeg elsker, elsker, elsker ved den her dry shampoo, frem for sådan noget som Batiste og sådan noget, det er, at man får ikke den der sådan mærkelige, du ved,
sådan lidt... Man kan godt mærke, når man er lidt hård, når man har petite. Sådan har jeg det nemlig. Jeg kan ikke så godt lide, du ved, jeg kan godt lide, at den giver volumen, men jeg kan ikke lide, at jeg kan mærke den i mit hår. Jeg kan ikke lide, at jeg får den der sådan følelseagtigt. For det her, det gør den her absolut ikke. Jeg plejer faktisk at sprøjte den i sådan om aftenen, og så sidder den, så putter jeg et tykt lag i, og så ligger jeg og sover med det. Og så næste morgen, så børster jeg mit hår, og så er det sådan helt lækkert og let og luftigt, og det ser fuldstændig rent ud. Hvilket er et kæmpe plus i mine øjne, at man ikke får den der sådan gritty texture-agtig. Plus der giver virkelig, virkelig meget volumen, og så dufter den mega godt. Den dufter sådan af hårsalon. Ja, så den er mega lækker. Jeg er ikke 100 på, hvad den koster eller sådan noget, fordi at jeg købte en masse produkter, og så betaler jeg mig samtidig. Men den er virkelig, virkelig lækker, så vi skal få fingrene i den, så synes jeg, I skal... Hva? Der var lidt jyde over det, synes jeg. Hva? Samtidig. Samtidig. Nej, det er lige skaff jer den. Vores første fashion favorit, det er en fælles favorit, og det er de halskæder, vi har på lige nu. Jeg har det i sølv, Ida har det i guld, og det er den halskæde, der hedder Beautiful World. Af noget, der hedder By Biel, og vi kan linke det ned i beskrivelsesboksen. Vi fik faktisk tilsendt de her, og jeg er så obsessed. Jeg har set dem. Vi er gået med dem lige siden. Vi er gået med dem, hvad det er. Lige overvejt lige, det er jordkloden. Ja. Det er jordkloden i en halskæde. Og så kan man sådan sætte snoren igennem det kontinent, eller sådan, når man gerne vil. Og jeg har set den sådan lidt på Instagram rundt, og jeg var bare sådan, I need. Det er bogstaveligt talt min yndlingshalskæde, jeg nogensinde har. Me too. Ja. Den er virkelig, virkelig. Og så var det fedt, at jeg kunne få den i sølv, at jeg kunne få den i guld, fordi jeg er sådan, jeg er en sølv pige, jeg er en guld pige, ikke? På evigt anden plads. En vinder. Solen skinner altid på en vinder, lige hvad han vil sige. Men vi er bare så mega obsessed med halskæde. Selv vores mor, hun kommer ind nogle gange sådan, man lige lunde den der halskæde. Det er som om, at halskæden har et budskab, ikke også? Er det ikke rigtigt? Det er så mærkeligt. Min næste fashion favorit, det er sådan en her cowboy. Hvad er det egentlig? Jamen, det er en cowboy jakke, men den er lavet ud af joggingstof. Den er... Det er forestil jer ligesom, det er sådan en... Det er ligesom sådan en... det er ligesom sådan en, en hættetrøje med lynlås og sådan en der, man kan købe overalt, ikke også? Sådan lidt stof har den, men så ligner den bare cowboy stof. Det er så mærkeligt, den der forklaring, Ida. Ja, nå, den er i hvert fald mega den awesome. Den er lidt stretch. Og den, ja, den er mega... Den er mega sådan forårsagtig, og jeg er helt vild med den, fordi den er ikke ligesom alle andre forårsjakker. Det er sådan en blanding af en cowboyjakke og en hættetrøje og en bomberjacket. Og jeg elsker bomberjackets. Og den er bare amazing. Den er fra Levi's. Jeg ved, jeg tror ikke, man kan få den i Danmark, men måske kan man bestille den på nettet. Var det så awesome. Og min næste fashion favorit, den har jeg på lige nu, og det er den her langærmede trøje fra Mads Nørgaard. Og jeg købte den i Bane, og jeg synes, den er så lækker. Kvaliteten er... Så lækker, og det er bare sådan en trøje, man kan have for evigt-agtigt. Og så synes jeg bare, at det er sådan et, det er sådan en staple piece. Det er sådan en, det ved jeg, jeg synes alle har brug for et flot, stribet, basic trøje på en eller anden måde, ikke? Og jeg er i hvert fald helt vild med den. Jeg kan bruge den til jeans, jeg kan bruge den til nogle med sorte bukser, jeg har på i dag. Jeg har sådan nogle habit-bukser. Sådan nogle jakkesæt-bukser. Nice. Ida er ikke fan af dem. Men jeg synes, det er mega fed. Jo, jeg er. Men jeg synes, det er mega, mega fed. Og så for eksempel har jeg grønne bælter på, og sådan noget. Så synes jeg sådan, det giver sådan et pop-a-color og sådan noget. I don't know. I'm a fan. Min første favorit i lifestyle-kategorien, det er mit glatte jern. Det her, det er fra GHD, og det var den der classic... Den har en meget lang lille. Det er den her classic haløjse, og den er så i guld. Og seriøst, kan vi lige blive enige om, at det her det er sådan, det hurtigste glatte jern nogensinde. Yeah. Du tænder den på den her knap herinde, sådan swooper den op i os, så går der, jeg mener, 10 sekunder, sådan helt bare. Det er mega, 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 mega lækkert, og... Det holder bare godt håret. Jeg kender ikke nogen glatte jern, så når man glatter det, så det er sådan, så lige pludselig begynder det bare at krølle med det samme, lige snart der går 10 minutter. Ikke? Og så det her, det holder bare virkelig glatheden i håret. Og så gør det super shiny. Ja, helt vildt. Det er så lækkert, så lækkert, så lækkert. Jo, hun har glatte jernet, og jeg har krølle jernet, det er det, jeg har brugt til at krølle mit hår i dag. Så vi laver sådan en del af. Jo. Okay, og min... Åh, det klapper min ryg. Thanks. Og min næste lifestyle favorit, det er intet mindre end Helle. Helle. Hvis I har set min Snapchat Q&A, så snakker jeg lidt om, hvorfor Helle der, hun har fået sit navn. Det er min kaktusvase. Det er simpelthen så mærkeligt. Jeg har bare en lille mikro-obsession med kaktusser. Ligesom jeg har det med solsikker og kaktusser. Altså, hun lavede det på sin påske, kan jeg lige... Ja, vi var nede og trille, ikke også? En solsikker på et kaktusæg og et yin-yang-æg. Jeg vil bare lige sige, at jeg elsker Helle, jeg har købt hende i Bane, og hun er fantastisk. Jeg synes, hun pynter så meget. Ja. Har du noget, du gerne vil sige? Nej. Det her, det er vores yndlingskategori, just saying. Min første yndlings, det er
tranebærjuice. Min yndlingstranebærjuice, det er faktisk den fra Rynkeby, men den har vi ikke mere af. Så nu har vi sådan en Vores, som er det, man kan købe i Bilka, Føtex, yeah, sådan noget. Det der hedder Vores-mærket-agtigt, og den er sådan lidt lang og lidt akavet, synes jeg. Favoritten er fra Rynkeby. Men det er bare tranebærjuice. Det smager så frød. Man skal bare putte det ned i glas, isterninger, og så sugerrør også bare. Vi drikker vores mason jars med sugerrør og isterninger, og så føler vi os bare så hip og seje, og det smager så godt. Det er sådan et halvsurt bittert-agtigt, man skal i hvert fald ikke drikke det, når man lige børster tænder, men... Nej, hør her nu. Men det smager mega, mega godt. Det smager så kæmpe pænt. Ja. Og så er det også bare sådan opfriskende. Ja. Jeg kan også godt lide farve. Det er sådan lidt, man bliver sådan glad af at drikke sådan en sommerterrassen. Med sådan noget rød, I don't know. Den næste food favorite, vi har, det er... Okay, det er måske ikke lige denne her, vel? Men jeg tror faktisk, vi har vist citroner før i en favoritter. Kan det ikke passe? Jo. Har vi ikke gjort det? I mange af de kommentarer, vi har gjort det. Grunden til det, at det er vores favorite, ikke også? Det er sådan both. Mm. Ja, det er fordi, at Julia, hun er meget så i at lave hjemmelavet lemonade. Så hvis I gerne vil se opskrift på hjemmelavet lemonade, så thumbs den her video op, fordi at det er virkelig godt. I have mastered the art of lemonade. Og seriøst, det er bare heaven. Og det er bare sådan så dejligt opfriskende. Grunden til at lige viser den her, det er fordi, at der vi har drukket det sidste her til morgen. Mm. Men vi har bare sådan store flasker, og så laver Julia bare en ordentlig portion, og så hælder den bare op. Og så skal så bare, laver sådan 3 liter gang. Ja, og så skal man bare putte det med isterninger, og så er det bare mega opfriskende og lækkert, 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 lækkert. Men udover det, så har vi også, min mor, hun har købt sådan, eller vores mor, har købt sådan juice maker. Så vi laver juice om morgenen, sådan en morgen, som stopper ned, så siger brrr, og så kommer der juice ud. Og der har vi også proppet citroner i, fordi citroner er gode for dig. Dejligt med C-vitamin. Og så er vi nået til music favorites, hvilket er sådan min favorite kategori, fordi music. Min og mad. Fedt nok. Jeg har faktisk ikke haft så mange music favoritter denne måned. Det har jeg heller ikke, jeg har bare hørt sådan... Ja, jeg har også bare hørt det sådan til sidst. Jeg har hørt rigtig meget opera. I har efterhånden nok opdaget, at jeg har meget bred musiksmag. Jeg er sådan lidt, jeg kan lide alting fra hard rock til jazz, country og også opera. Og min absolut yndlingsoperasang nogensinde i hele livet, det er Andrea Bocelli, og det er Con te partiro. Og min næste yndlings operasang, det er den, der hedder Non genere getarien. Jeg skal ikke udtale sådan nogle her ord, men det er med Edith Piaf, og den er mega god. Og så for jeg også lige at tage en totalt anden ende af skalaen på musik, så har jeg elsket den fra Disturbed. Det er et hård rock band, der hedder The Sound of Sirens. Og vi linker selvfølgelig alle sangene nedenunder, men den er mega god. Det kommer af en anden gammel sang, men sådan den her version, den er sådan lidt dyster på en eller anden måde. Jeg har egentlig bare lige hørt det, så jeg har sat sidste måned. Men der er også lige en ny kunstner, som er gammel, men han er så sød. Det er Shawn Mendes. Kan oh my god. Enig om, hvor dejlig Shawn Mendes er. Ja. Han laver bare de sødeste sange nogensinde. Mm-hmm. Altså de om... Men faktisk ikke, så er det min yndlingssang, det er den der... Life of the Party. Ja, også den. Men den kan jeg godt. Hvad hedder det? A Little Too Much. God, det er så dårligt på. Men hvad hedder det? Hele hans album, den der hedder Handwritten, det er bare amazing. Og nu tænker jeg sikkert nok, ej, hvor hun kikser, fordi hun har Shawn Mendes stadigvæk. Men jeg er lige glad, fordi jeg elsker ham. Klassiker dør aldrig. True that. Og det næste, jeg har, det er Golden. We can be golden, why don't we show them? Den er bare awesome. Kærlighed til Lukas. Seriøst. Han er så nice. Altså, jeg sidder her hjemme og klapper mine små tykke hænder, hver gang han gør noget godt. Også One Call Away. og det er egentlig bare lige dem, jeg har hørt sådan allermest, så har jeg også nogle andre på sange. Det er så dumt. Emil han skulle også lige have sin rapmusik med ind her. Emil han hører sådan noget. Men det var sådan set det for vores meget favoritter. Det var lidt mor. Jeg skulle sige, at den blev længere end forventet. Super fedt. Men vi håber i hvert fald, at I nød den, og så må I meget gerne thumbs ned video op, hvis I gerne vil se nogle flere videoer med Ida, fordi jeg har bestilt nogle meget mystiske ting på nettet.
Så vi skal lave taste test og alt muligt mærkeligt. Og mega funny. Så der sender vi op, hvis I gerne vil se det. Så må I ellers bare have det mega monster godt. Og så ses vi i min næste video. Hej! Oh my god.